troede sgu da ikke var ham. Prøv at se. Jeg fik at vide, hvis du skrider på Luke, så tæver jeg dig. Luke. Er du okay? Fuck, det er bøvet det her. Det er jo mega underligt. Du er underlig, siger jeg til dig. Du er underlig. Kan du se den der væg der? Ja. Har jeg bygget? Hvad? Har jeg bygget? Har du bygget den? Ja. Ja. Godt håndværk, det kan jeg kun sige. Så igen, min gode assistent Møllok. Møller. Er du glad for at være her? Ja. Kan du lide det? Ja. Du vil ikke hellere være et andet sted? Hvor har jeg? Slesvig måske? Slesvig. Slesvig. Det er fristende. Der er nogen der kalder. Vi må besvare deres kald. Vi må op og kigge. Må vi på kigge? Vi må op og kigge på Er det kaldet. på kiggekanten? Luke er meget fuld. Luke er som han burde være. Hvem kalder? Ja. Jeg kalder. Hvem er det der kalder? Hey, er der nogen der kalder, så skal de komme til mig først. Så svæver jeg, at de er færdige med at kalde mig. De skal ikke kalde, hvis de har mødt mig, mand. Så stopper det med talon. Hey, Luke har det.